Kan det blive vildere? Det tror jeg. For nu har jeg fået hidtil en lille rejse igennem Bundegrass univers. Men vi er ikke færdige nu. Langt fra. Nu skal vi besøge et sted i Italien. Jeg ved ikke, om der er nogen, der herude kan gætte det sted. Er det Rom? Nej. Et sted med flydende gader. Og duer. Ikke mindst. Og en doktormand. En doktormand. Som I kommer til at møde. Okay, vi kører den. Skryger folk, der trænger ind forbi hans dør. Skade børn, lad mig præsentere Albert Beefest. Buddy, det går øse som blæst. Det går kolera og pæst. Det går toskin og blæst. Buddy, er du klar på den test? Træner rundt i vanishen, vil du være vores illusion? Go! For so long, for so long.